Jeg hedder Bitten Bukke-Jørgensen. En brancheforening skal have en bestyrelse. Derfor er det vigtigt, at vi er nok i den bestyrelse. Bestyrelsen består af nogle forskellige mennesker, som har nogle forskellige egenskaber, og det er faktisk en kæmpe styrke, hvis vi har nogle forskellige egenskaber. Derfor har vi brug for dig. Så hvis du sidder og tænker, at bestyrelsesarbejde, det lyder rigtig spændende, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg kan bidrage med. Jeg har ikke prøvet at sidde i en bestyrelse før, men jeg har en lyst til at være med. Så skulle du måske genoverveje det og tage imod tilbuddet om at komme til et kaffemøde. Vi har alle sammen en tid, der ligger før her, hvor vi er blevet selvstændige behandlere. Så vi har måske fået os nogle erfaringer fra nogle andre erhverv, som vi kan tage med ind i bestyrelsesarbejdet.